I dag vil jeg lære jer, hvordan man laver en tailwhip. Det første trin er, du skal få styr på dit bunnyhop. Du kan enten stå sådan her, eller sådan her. Nu skal vi få styr på vores bunnyhop. Det andet trin er at gøre sådan her. Venstre fod eller ben herpå, så tager du højre herover, så gør du sådan. Og det kan du så blive ved med. Og man kan også øve sig i at gøre sådan her. Eller sådan her. Okay. Eller sådan her. Og så lande på den. Så til sidst, når man har fået styr på det, så skal man bare øve sig i at lave tailwhip. Øve sig